Men den ligger på jorden. Det er en lille undulat. Er den okay? Nej, den er såret. Hvad skal vi gøre? Vi må hellere hjælpe den lidt. Her, kom her. Au! Den bed mig. Tag dig sammen, bandit. Den er bange. Bluey, løb ind og hent din skotøjsæske og et viskestykke, så vi kan lave en lille seng til den. Okay. Hvilket et? Et fint tårn eller et rødt bjerg? Skynd dig lidt, Bluey. Rødt bjerg. Kom her. Vær forsigtig. Han er så let som en fjer. Sådan der, lille ven. Så lunt og godt. Hvad gør vi så nu? Vi tager til dyrlægen. Plejer fugle at køre i bil? Nej, de flyver som regel. Hvad hvis selen ikke passer? Bare rolig. Jeg ved præcis, hvad vi gør. Du er en god sikkerhedssel, far. Tak. Der er grønt, Marker. Læg den mobil. Ah, bliv ved med at være sikkerhedssel. Her er det afslappende. Ja, sådan her skulle vi altid rydde op. Så faktisk, farmand Robot, vil vi aldrig nogensinde rydde op i legerummet igen. Nej, aldrig nogensinde. Aldrig igen? Aldrig nogensinde. Aldrig nogensinde. Forstår du det? Ja, herre. Rekalibrere formål. Hvad laver du, farmand Robot? Jeg følger herrenes ordre. Sæt os ned! Jeg elsker farmand Robot. Hvor går du hen med os? Ud til skraldespanden. Hvad? Hvorfor? Det er jeres skyld, at der altid er rodet i legerum. Hvis jeg smider jer i skraldespanden, vil legerum altid være ryddeligt. Og så vil I aldrig nogensinde skulle rydde op i legerum igen. Hvad? Det er en super god plan, herre. Ah! Er det sjovt? Ja, meget. Man kan spise en hel masse frugt. Ha! Hvor skønt! Hey, fik du set mig skrue? Ja, det gjorde jeg. Hvor stort var det lige? Så stort. Jeg har mange flere mål i mig, kan du tro. Ja, det tror du. Ja, det gør jeg. Nå, men godt så. Okay, vi ses, Bluey. Kom så, lad os spille. Yeah! Vi ses, far. Wow. Hej. Klokken er 7. Du har sovet meget længe. Jeg drømte en helt vildt spændende drøm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg makker 7. Tak, 8, fordi du passer 9, os. 10. Det var så lidt. Jeg har din yndlingsmorgenmad, Bluey. Frugtsalat. Ew. Ikke mere frugt. Ristet brød, tak. Mm. Må jeg se? Paul, det her er en tablet. Man kan tage billeder med den og se tegnefilm og spille spil. Lad os vise Paul det spil, hvor du giver julemanden en sjov ny frisyr. Ja! Yeah. Nu ikke alt for længe, unger. Tegnefilm! Skal vi ikke lære Paul nogle billeder? Okay, så. Værsgo. Ja! Okay, hvem vil have ansvaret for indkøbssedlen? Paul? Paul, det her er omvendte Ole. Han er helt vildt sjov. Ja, helt vildt sjov. Okay, så er det nok. Nu er jeg nødt til at arbejde. Det var ikke så slemt, skat. Hej, Bingo. Hov, hvad er der i vejen? Far leger alt for vildt med mig. Ja, han leger for vildt med dig nogle gange. Gør han ikke? Jo. Brugte du dit store pigebjef? Nej, for jeg har ikke noget særligt godt store pigebjef. Ikke det? Prøv lige. Uff. Ej, det er da fint. Bare gør det større. Uff. Større. Uff. Oj, der var det. Kom så, lad os gå ind og tale med far. Uff.
Mors fodspor! Den lille havfru må bare være modig. Jeg er havfruen, som fik sine ben, men de holder kun en dag. Er du gået helt herhen, helt alene? Ja! Yeah! Jeg er havfruen, som fik sine ben! Gik du forbi brandmanden? Ja, yeah, og også pelikanen! Og jeg så en helt flot krabber! Du er en lille stjerne! Hør lige her! Der var kun én ting at gøre. Hvad? Den mindste pirat var nødt til også at lade sig sluge af valen. Kom så, Missy! Kom og red os! Jeg skal have brugt min guldskat! Tør hun gøre det? Se lige der! Fyrpasseren styrer! Åh, oh, hun klatrer lige ind i valens mund! Jeg er der næsten! Red os, fyrpasseren! Strøg igennem halsen og landede i valens mave sammen med de andre! Sikke dog et mod! Og sikke en inspiration for dem herude, der prøver at se deres frygt i øjnene! Hvad er din plan, Missy? Vi kilder valen! Nå ja! Kille, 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 kille! Hehe,